Med den her lidt særlige opvaskemaskine får du faktisk to opvaskemaskiner i en. Som du kan se, så har modellen her to skuffer, som begge har plads til 6 kuverter, hvilket betyder, at maskinen har en makskapacitet på hele 12 kuverter. Så der er virkelig god plads til servicen fra den lidt større familie. Der er mange fordele ved en indretning som den her. Først og fremmest sparer du på vandet og energien ved at fylde den ene, frem for at fylde en normal opvaskemaskine halvt og lade den bruge en masse vand og energi, og det går til spilde. Derudover har du med de to skuffer mulighed for at differentiere indholdet, og på den måde vil din service få den helt korrekte opvask. For eksempel hvis en større middag, hvor du både har brugt fine glas, men samtidig har du også brugt fade, som nu har fået genstridig snavs på. Her vil det være dumt at sætte dem i samme opvask, da servicen kræver to meget forskellige programmer til at opnå det ønskede resultat. Lad de fine glas få en skåne opvask, og lad din fade få en ordentlig tur, så det hele bliver helt rent. Og husk, at du kan køre begge opvaske op i én og samme tid. Ved at du har to i én maskine, har du en slags hylde, og behøver faktisk ikke sætte dit service på plads. Du kommer nemlig til at køre i en cirkulation, hvor det ene altid vil være til snavseservice, og en, hvor du kan tage rent service fra. Modellen er udstyret med 9 anvendelige programmer, hvor du får de energivenlige eco-funktion, som du kan vælge at bruge på alle programmer. På den måde vil maskinen nedsætte sit energiforbrug, og du vil gøre miljøet en tjeneste. Det frarådes at bruge den her funktion til meget snavset service. Indretningen er super fleksibel og med de mange foldbare løsninger. Du vil få en bestikkurv i hver af skufferne, og du får foldbare hylder til små skåle og glas. Begge kurve er indstillet, sådan så du uden problemer kan lægge sektionen ned, så du får plads til alle dine gryder og andre større ting. Derudover gemmer maskinen det sidst anvendte program, så hvis du bruger det program ofte, så vil du blot skulle trykke på start, og så har du det rette program. Det kan være en fordel at forudprogrammere, hvornår du ønsker, at din opvask går i gang, så du kan indstille den om aftenen til, at den skal vaske op om natten, så den er klar til næste morgen, når I skal til at spise morgenmad. Husk lige at måle efter, at modellen her passer ind i dit køkken. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.